Hej, jeg blev lige afbrudt i min anden haul-video, men ja. Jeg kan starte. Jeg har været i Brøggen med min mor i går. Det er søndag i dag, så det var en lørdag. Det var lørdag den 24. november. Og der købte jeg den her skjorte bag her til skjorte. Sådan. Ja, jeg ved ikke, om I kan se den ordentligt, men den er gennemsigt. Ej, der kan I se det. Ja, og den købte jeg. Og den kostede 129. Hvilket jeg synes er ret dyrt. Eller inde i H&M. Bare alt sammen billigt, men jeg synes den er mega fed. Og jeg har længe ønsket mig sådan en i blå. Og så havde de den endelig i blå. Og det var en størrelse 34. Ja, 34. Jo, det er H&M, bare fordi der er det der bag. Og så købte jeg, min mor købte, hun betalte, men det var mig, der købte, en baskettrøje, vil jeg kalde det, hvor der står, Do you eat 78 line? Og det er sådan noget chokosrebin, det synes jeg er rigtig så. Jeg skal lige se noget andet. Og de er farven. De her to farver, det faktisk er i. Det var en præst, så den var på tilbud. Fra 99 til 50. Og jeg købte den i 134, før jeg plejer at bruge 152. Men, og den kostede, som sagt, normalt 100 kroner, men så, eller 99 kroner. Men så var der minus 49 kroner i rabat, så den kostede 50 kroner. Og den synes jeg købte. Så er jeg i Cringes Narsen, tror jeg det hedder. I hvert fald det her mærke. Og jeg får altså sådan en blus på i dag. Det er den fra. Jeg har fundet min anden. Den er lidt små. Den har jeg så ikke købt af hende, da jeg var i den her gang. Men jeg vil bare lige vise jer den, fordi at jeg vil jo ikke købe den, men jeg får bare lige meget. Det er bare en sort sådan cardigan med nogle rynker. Og så en sølv eller guld lynlås. Jeg laver lige lidt meget lys. Ja. Andet sølv. Og nu. Og så købte jeg en basketstrål. Skal vi se. Jo. Jeg finder aldrig, hvad den koster. Stort lige her. En beige sort top. Fordi at jeg købte en skjorte, og den viser jeg. Bagefter jeg købte to beige ting derinde. Sådan noget, og det er bare normalt sort top i størrelse small. Small. Må jeg lige sådan her. Størrelse small. Og den kostede 80 kroner. Tror jeg. Hvorfor står den ikke? Fordi den står deroppe. Den kostede 80 kroner. Og den er bare helt godt. Og så købte jeg en anden bag. Jeg har lige på en bøjle, for jeg skal hænge den op bagefter. Jeg har hængt den ene op. Men så kommer jeg sådan, jeg skal lave et hul. Og den er også derinde fra. Og den står lidt mål. Og den hører mig til en sort dragt. Som jeg også vil kalde. Den er sådan meget. Den der farve. Og den er lang arm, fordi at det snart er vinter, og så skal jeg have på til jul eller min bedstefars fødselsdag. Så det finder jeg lige ud af, hvad jeg helst vil. Og jeg skal også fylde det i morgen, så tænker jeg, at jeg skal bruge den her, eller den her. Ja. Og den, altså Smallland, det er også 164, hvilket jeg ville synes var vildt meget med det her. Når den er kun var 140, 152, når jeg normalt bruger det, ikke? Og så springer bare et nummer op med en small, og de kryber meget, de har beige. Så hvis I kommer derind, så skal I bare vide, hvis I køber beige, så altid køb de et nummer større, end I bruger. Jeg bruger normalt ekstra small line
i bluser. Den hun har. Men så fordi vi har brugt en gang, hvor de krympede. Ja, de krympede ret nemt, så. Ja. Ja. Den er ganske større. Åh, oh, og den kostede 100 kroner. Fordi den er lange. Og det er bare fordi jeg har Movistar til, og så iPhone, og så, ja. Og så var der en, der skrev noget, fordi jeg skrev Bieber Cool, og så, hun hedder Bieber Cool, så, så købte jeg sådan nogle sølgermasker, som hører til den sorte badge, tror jeg, ja. Og den skriver jeg ved Helium. Sådan. Så er den sådan skinner, og så køber dem så et vigtigt, hvad skal man opbrænge ud af. Jeg tjekker lige, hvad de gør. Og det er en ekstra small, jeg købte dem i. Fordi at de krumper ikke så nemt. De var dyre. De kostede 180 kroner bare for sådan et her. Men det er også, fordi det er et rigtig godt mærke. Rigtig god elastisk. Så købte jeg. En skjorte, der passer til. Det var faktisk sådan, ligesom den her, som ikke kan man se det. Bare med lange ærmer og ned. Sådan. Den er ikke ret lang, men den er mega fed. Og derfor købte jeg Gamaschen. Det er fordi, den der beige trøje ramme ret lang, og så tænker jeg, Gamaschen er en god idé. Den er faktisk bare helt sort. Kan man se det? Hvis I kan se det, så kan I se min hånd. Ja, den er gennemsigtig. Men så her ved graven, der er sådan, det er det, der faldt for, at jeg faldt over. Den her nitter, eller? Rene sten. Jeg vil kalde dem rene sten. Min mor kalder dem nitter. Jeg ved ikke. Sådan. Skal den også kalde dem rene sten. Og så, men det er fordi, jeg har sådan her. Få et mega fedt sæt tør, men vi kan bare ikke finde det her. Så hang den over sådan en tæt, stod med sådan en sort, hvad hedder det, striktrøje, men jeg synes bare, den der striktrøje var mega grim. Og ja, nok om det. Jeg købte den her i en små, og den kostede 350, hvilket jeg også ville synes var dyrt, men jeg elsker den, og den måtte betale den. Og så til den der anden basis. Hvad fanden? Jeg ved hvorfor. Nå. Det er sådan til. Hvad er det? Den her ting her. Så kan man få en ekstra. Og det er en strappels jumpsuit. Jumpsuit. Ja, det er en størrelse. Smart. Ekstra smart. Ja, altså, vil den falde noget. Altså, først så fandt vi faktisk sådan en stropelig skjole, men den forstår jeg jo. Her, altså, der får den forstår. Men så fandt jeg den her, lige om foran på. Han kan sådan en stativ, og sådan mega cute. Altså, hvis den var helt klart, så kunne jeg bare bruge den, fordi der er et stjernersplan, ikke så godt. Og så, man kan godt se de her to farver, jeg ved ikke, om I kan lide dem sammen, men det kan jeg. Nemlig. Og så købte jeg en, den der. For jeg synes, det ville være kedeligt, men så er det ud inden, og så lidt prængfarve. Helt gave er nyt i dag. Ja. Og den kostede. Tjekker lige, om det er rigtig beskyttet for nogle gange. Og det var en ekstra smule, som sagt. Ja, det skrev hun op nu. Så var jeg i Panduro. Ja, Panduro. Ja. Og det blev jeg. Ja, tekstil, du så. Altså, sådan nogle tusser, du kan tage med tøj. Den er lige blevet smidt til vaske hjemme, hvis du må. Fordi vi ikke har nogen vaskemaskine. Men. Prøv at starte. Det er bare, hvor vi har en ved at lave gang, så. Nogle tekstil, du så. Som, ja. Den har betalt, ja, den har betalt mig. Den var dyr, sådan var 50 kroner dyr. Det er, jeg kan lige læse, hvad der står bagpå.
står danske tekstil, altså der står på dansk om tekstilpinde. Vask altid stoffet før maling. Det gør så ikke, fordi den var vask. Mal på det tørre stof, eller tror jeg, og lad farven mindst tørre i 12 timer. Behøver ikke stryges. Tåler maskinvask ved 40 grader. Vask tøj med vrang ud af. Så. Den her koster 100. Det er sådan en 9 liter. Og den her koster 130, og det er 2 liter. Og det er det samme. Du gør det. Så vil jeg bare sige hej hej.